birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kasper. Happy birthday to you. Tine har også lavet en lille kage. Og jeg har 2 lag. Det er noget, der er falskur i ammelsøgnen. Jeg har været ikke hakt. Var der lidt... Værsgo. Mange tak. Og så er der mere bord der, hvis du skal bruge det. Nu er vi kører. Åh ja, ja. For me and Bjarke. Oh, thank you. For me. From me. For me. From me. You get a bag. Der er jo et kort, Kasper, men det er hyggeligt at læse kortet først. Det er man. Det er man faktisk. Jeg kan ikke læse. Det er derfor, du går i skole. Kasper, du har læst, du har bare glemt, at du kan læse en gang eller noget. Vi valgte at lade ud af Are det they stemme. supposed to read it out loud? Til Hemingway. Vi har ikke tid. Hej Peter, vent. Hej, venner. Vi er ved at Kasper er ved at fungere. Møllepark. Ja, det skal være højt. Okay. Til Hemingway med 21 års afmeldet. Til Kasper Møllepark Sønderborg fra Guden Mundur. Sønderborg fra Guden Mundur. Samantha og Christoffer. Og der står, at jeg skal huske at bruge kondom. Og I har... de har sat en skallemands hoved på min krop. Det der musik, det fungerer helt som trommehjul. Oh, hell yeah! Ja! Første gang, jeg går over. Husk, du er rigtig strict fitness. Ja! But you can bring it for gigs. Your new career. Skal bruge den nu? Nej, stripstang. Ja. Nej, en fitnessstang. Det har sagt, siger det. Der er en gammel dag. Det har sagt det. Altså, oh yeah, that's cool. Sounds wonderful. Fuck, hvor fedt. Jeg er den der snart, der ikke skiller sig. I might break something or someone. Most likely myself. I'm pretty happy you're opening. Will break my heart. Or maybe she should wait. We won't feel so much. Maybe Kasper, you should wait until you're a little bit more. Yes. Det er sådan en lille handy. Ja, altså en lille... What does this mean? Well, something my mom told me. Slæfta hår. Det var også for Åh, nej. Så går vi en runde. Tak. Thank you. You're welcome. Use it well. Kasper, du har ikke varmt på. Tak for det. Hej. Bare skål bare. Ej, Kasper, du havde. Hej. Det er der ingen grund til at være bare. Det er ikke sjovt at holde fest, hvis man ikke larmer for de andre. Ja, det er ikke tak ind. Det var ikke provokeret. Det var først en anden. Jeg så hvor I skal lave et single igen. You thought it was dildo. I did. I really did.
Her tools. It is actually tools. The hammers, the screwdrivers. And it's pink. From you guys? Oh, thank you. You're welcome. Now I can throw all that shit out. They're not pink, those tools. No, they don't really work then. Okay, now I'm actually in the mood for doing something like this. You can use the tools to put up the pole then. Okay, I'm gonna embarrass my parents by coming home with this and saying, okay, you need a closet to be built that I can come out of. Did you pack the card? Yeah. I got it wrong. I packed the card instead of gift, so it's just money. En kaffemaskine! Det var helt forkert. Han er altså slet ikke kunne se det og bruge det, Jeg nej. er ked af det. Mine gaver, de er ikke lige så geniale. Det er godt, fordi jeg kun har lidt over en halv tilbage. Er det ikke sygt? Nej, du skal. Nej, No, use the pink knife. Use the pink knife. take it through Timothy Not with pænt it. nok. Jeg tror der ikke dyr inde. Så giver du ham en hamster. Ej, det kunne jeg godt se, det er sjovt. Or like you, a goldfish or something. A little puppy. What? We'll get him that next year. A goldfish. When he cuts it up, it will be water. Yeah. Fish is smelling water. That fish that I gave to his roommate, it died with the same night. No. He can't take Next it morning I saw it had jumped out of its glass. It didn't have a bowl really. It had a glass. What? It committed suicide. Det var ikke sådan. Og en avis! Erste Flensburger Filiale Sort für mehr Service und Wort og Forwort. Tak, Søren! Jeg har altid ønsket mig den avis. Det er 6 nok. Okay. Fancy sprut, mine damer og herrer. Du forstod det rigtigt, og et flag. Ja, flag. Du skal da have flag. Ikke vifte for meget med det har det med. Så har du fået én ting, du ønsker dig. Har et flag ikke vift for You meget. can hold the flag while Det the er flag sgu on ikke the pole. Peter selv byggede det. Nej, det er ikke, men jeg opdagede, at der er en bil, så var... Ej, det skal ikke flytte sig op og ned ad bank. Det er ikke godt. Det skal jeg ikke. Det er sådan et fødselsdagsflag, der kan komme. Ja, og det var bare på vej ned på halv, da jeg kom til. Jeg ikke skal tage næste gang. Så nu sætter jeg den ind i den Du har ikke gang, hvor... så jeg får det. Ja, du har ikke hvor at pakke noget for at drikke. Det er smart ting. Så skal jeg have min whiskyglas frem. Okay. Så er der kage. Open it! Nå, men jeg synes, det gik fint med at lave skolen. Jeg kan ikke noget ændre skolen, og jeg har ikke nogen forstand. Gav en trommesolo. Jeg har ikke nogen forstand. Det hjælper ikke. Jeg fik ved, at jeg lavede sådan, så man kan ikke høre på mig. Det var Nej. Hallo! Brilliant! Kodak moment. Det var sgu da en god idé. Tak. Led Zeppelin! Led Zeppelin! Mine to største personer er Led Zeppelin og boksning. Og Kodak. Fordi det er Kodak moment. Og Heineken. And drinking. Og Virgin. Og chill. And Richard Branson. Well, I bet not
You look good on the dance floor. I don't know if you're looking for romance or